Mit navn er Søren Raza, og jeg er adjunkt ude på DTU Fysik, og jeg arbejder med at forske i optiske egenskaber af nanomaterialer. Og vores mål er at lave overflader af de her nanomaterialer, så vi kan kontrollere og manipulere lys. Vi havde et behov for at kunne måle spredningen af lys fra meget, meget små nanomaterialer, og det her spredning er meget svagt, og dertil har vi så brug for noget udstyr, som er meget følsomt, og vi har derfor brug for en kombination af et følsomt mikroskop sammen med et meget følsomt spektrometer, som er sådan lidt en atypisk løsning. Jeg havde brug for en løsning med et meget følsomt kamera, og derfor faldt valget på et Andor spektrometer, og så havde jeg brug for et mikroskop, der kunne måle dark field i både reflekteret og i transmission, og derfor faldt valget på Nikon, og jeg vidste også, at de to systemer arbejdede godt sammen i kombination. Jeg kunne virkelig mærke i mine dialoger med Ramcon, at de var specialister inden for mikroskopi, og jeg følte, at jeg fik god vejledning under hele forløbet, og jeg var på intet tidspunkt nervøs, og jeg følte mig i trygge hænder under hele forløbet med opbygning af mikroskopet.